Hej. Hej, vi sidder her hos Birgit i Studie Glad, og Frederik har skrevet en lille hilsen til Birgit, og den vil han læse for dig. Super, det glæder jeg mig til. I dag er det søndag, og jeg vågnede tidligt klokken 7.25. Jeg har spillet på min iPad. Minecraft, det er min yndlingsspil. Spillet går ud på, at man skal bygge sin egen verden med klodser, lidt ligesom Lego-klodser, bare på computer og iPad. Min mor og far stod op klokken 9. Vi læste lektier og spiste morgenmad, og jeg har været til svømning, og jeg har rykket et hold op. I morgen er det min sidste dag til ekstra dansk. Til ekstra dansk har jeg lært at læse bedre og høre lydene bedre. Ordkassen, den har virkelig været god. Skolelærerne kan se, at jeg er blevet god, og det vil jeg sige tak for. Med venlig hilsen, Frederik George. Ej, Frederik, hvor er jeg glad for det. Hold da op. Super flot skrevet, Frederik. Og nu snakker vi da lige med mor. Hvilke redskaber har du fået, som du kan bruge i fremtiden? Jamen, jeg har lært, hvor vigtige lydene er, og at bogstaverne kan have forskellige lyde. Og jeg har lært, at vi har brug for at snakke om ordene. Frederik har lært at skulle gøre ordene visuelle, sådan så de kunne få en betydning, og dermed en større genkendelse hos Frederik, og give en relation til, hvad det er, ordet betyder. Ja. Så jeg har lært at tænke på en lidt ny måde. Ej, hvor det lyder dejligt. Super, det er jeg så glad for. Det er vi også. Vi har været rigtig, rigtig glade for det. Ej, tak skal I have.